klokken tre. Hvad er nu det for noget? Inge og Finn sætter snakken i sving om sølvtøjet der i chatollet. Om dengang forældrene lystigt har punget ud. Om Finn, der har samlet sig så mange ting og stablet sit hjem til det revner. Han bliver nok ikke færdig i dette liv. Så meget af det, han har gemt, er ting, ingen sikkert har glemt fra de første år. Blomsterkransen fra Thy, de lyse nætter i ry, der er frosset i tid, i polarhovedet. Finn kigger hen over bordet på Inge og mærker, at pulsen den stiger med alt, han har holdt på i de sidste 40 år. Men tiden er jo gået, og han ved med sig selv, det er for stor en forandring, det kan ikke ske i dette liv. Inge og Finn finder billederne frem, og de ser på det liv, de har levet. Hun tænker på kysset, de delte ved Skarsø. Hun glider så stille sin hånd imod Finns, hun ikke det er nu, de forenes. Det kan sagtens ske. Det kan sagtens ske. I det næste liv.